Jeg er altså meget ked af det hele. Og det er ikke dig. Det er mig. Tobias! Hej. Hvor kan du mit navn fra? Det er lidt kompliceret. Hvor er Trine? Jeg tror, hun har forladt mig. Ja, det kan man vist godt se. Kan du slet ikke huske noget? Hun sagde, det ikke var mig. Det var hende. Det er verdens dårligste undskyldning. Det ved jeg da ikke rigtigt. Har du ikke prøvet ikke at kunne leve op til en kærestes forventninger? Nej. Altså, jeg har prøvet, at en kæreste ikke kunne leve op til mine forventninger. Men så har jeg jo sagt det omvendte til ham. Måske også noget andet der, hvor jeg kommer fra, Men okay, så lad os antage, at det ikke var dig, men det var hende. Så burde du jo også have skudt hende. Eller hun burde have skudt sig selv. Skudt hende? Ja. Har hun skudt mig? Ja. Er jeg død så? Ja, det kan man da godt sige. Men velkommen til efterlivet. Eller livet, som nogen faktisk også kalder det. Så jeg er død? Ja. Ja, det skulle jeg nok også have startet med at sige til dig. Altså, din kæreste har skudt dig. Men jeg er din skytsengel, 237. Og jeg kommer for at hente dig. Du er min skytsengel. Ja. Det skulle ikke klare særlig godt. Altså, skal du med? Jeg er ikke engang medlem af Folkekirken. Er du ikke det? Nå. Nå, men ved du hvad, så er det faktisk også dæmonerne, du skal med. Dæmoner? Det er for sjov. Det gør ikke noget, at du ikke er medlem af Folkekirken. Det eneste forskel, der faktisk er, det er bare, at du får en skytsengel praktikant i stedet for en normal. Du er praktikant. Det forklarer jo en hel del. Altså, vi øver os jo bare på jer, der er lidt mere vantro, ikke? I har jo ikke samme forventninger. Nej, jeg har ikke forventet noget overhovedet. Der kan du bare se. Men vil det sige, at Gud faktisk er fuldstændig ligeglad med, om vi tror på ham eller ej? Ja, nu er det jo faktisk Jesus, der styrer biksen. Gud, han har trukket sig for lang tid siden. Men Jesus har ikke nogen børn, så vi har ikke rigtig kunnet meddele det der hele generationsskiftet. Så. Det er virkelig ikke det, jeg regner med, da jeg står op i morges. Men er der noget, du godt vil tale om? Taler om? Ja, din kæreste har lige forladt dig jo. Er du okay? Ja. Det er jeg faktisk. Jeg føler mig ret lettet. Du har jo heller ikke nogen krop mere. Sjælen vejer kun 21 gram. Så det... Jeg er så lettet. Ja. Det er fandme dejligt at komme af med den dumme ko. Ja! Ved du hvad? I dag skal jeg for første gang i 3 år ikke skælde ud. Og det fortjener du heller ikke. Men er der ikke et eller andet, du vil sige til hende? Nej. Nej. Faktisk ikke. Ej, prøv lige at se, hvordan hun slæber dig hen i jorden. Men det er det test, jeg har været på for 6 til 7 måneder. I 7 måneder? Ej, okay, jeg fatter ikke, hvorfor du ikke har skudt hen. Du har overvejet også. Nå. Eller i hvert fald at skrive, ikke? Men så... Det der med, at man har fælles lejlighed og fælles møbler og internetabonnement og... Så ved jeg ikke, så skulle jeg ud og finde en ny lejlighed og sådan noget. Så er det nemmere bare at blive, ikke? Men ved du hvad? Det er hendes problemer nu. Det er ikke dine. Du er fri. Og hun har fortjent det. Ja. Men okay, er der nogen, du godt vil sige farvel til, eller nogen, du godt vil se, inden du siger rigtig farvel? Nej. Jeg var ude og besøge mine forældre i går, og så var jeg med drenge i byen bagefter. Det er skide sjovt. Det er også derfor, man blev så sur. Nå, så lad os da komme afsted. Det er den her vej.
Bliver alle hentet på den her måde? Næsten alle. Altså den, der er virkelig, virkelig onde, de gør ikke. Hvordan bliver de hentet? Ja, men det er noget med et stort, sort hul med en masse ild. Seriøst, sagde hun virkelig, det er ikke dig, det er mig, inden hun skød dig? Ja. Hun burde så meget have skudt sig selv. Ja. Det er okay. Jeg kan godt lide dig, Tobias. Jeg kan også godt lide dig, Engel 237. Du kan altså bare kalde mig Karen. Hej Karen. Så många människor omkring mig